så åbne cases. Og det bliver nice. Fordi, åh. Oh. Så kommer jeg bare til at trykke. Giv mig en fucking kniv, rød eller pink. Yes! Åh, oh, hvad stand? Den er så god ud. Field tested. Okay, det var nice. Okay, det virkede faktisk. Kan vi have to? Vi kan ikke vælge to gange tre. Jeg er tilfreds nok allerede med bare lige åbne de her to kasser. Der er jeg egentlig gerne med her. Jeg vil egentlig også have nogen af de blå. De blå skal bare helt fedt. Jeg vil ikke have nogen blå rådet. Kan man lige tænke på. Jo, dem her i Star Trek. Dual Berettas. Eller Galley. Stone Cold. MP7. P52. En frontside miste mere. Det vil ikke skade. Den her er alle penge ind. Alle røde. Især den der. Shadow Daggers. Giv mig Shadow Daggers. Hvis det bare var lige så nemt. Som når Zoro åbner. Og så får jeg en rød lige efter. Hvad fuck sker der? To cases. En drøm. Wow. Field tested.